Nå, jeg er klar længe. Har du startet en stream? Ja, jeg har har startet optagelsen, ja. Og skal jeg lige starte også? Ja, jeg starter lige. Bare lige for sjov skyld. Min Sådan er den der, lav, eller hvad? Det er den, nu nej, den er nok. min også i gang. Sådan. Ja, okay. Ikke invite for satan. For satan. Det er flot, Lykke. Ja. For satan, hvor er min lader hen? Den er der. Oj. Jeg skal lige finde en lader først. For jeg sådan rigtig kan hoppe rundt. Hvor helvede. Den er der. Jeg fandt min lader længe. Uden at bruge mig alt for meget. Oj, fuck. De. Oj, når du er gået på eventyr, kan jeg se. Hvordan? For helvede. Det var utroligt. Ej, der er en dyne forkert. Det er selvfølgelig uheldigt. Det er det da. Nå, skal vi komme afsted. Lynge? Nå, du er der. Ha! Hey! Der er du bare kidnappet nu. Vil du med? Så er du far... Sidst ud af jail. Så er du far og søn på tur nu. Er der ikke noget? Monstre! Skal vi se om vi kan finde ham der med shotgunnen, ikke? Den her vej måske. Bare... Jeg vil gerne kaste med dig. Okay, det var mig der røg der. Ej, lad mig komme op. Tak. Nå, skal vi lige have vognen det med? Ja, det er så kedeligt. Hvad skal jeg tage vognen den her gang? Ja, det gør du bare. Okay. Ja, det kan selvfølgelig også bare smide ind med det samme. Det giver ikke rigtig mening at bære rundt på det. Nej, ikke sådan en vinflaske, det er i hvert fald væk. Ikke flere hen. Oj! Nå, jeg troede der kom, hvad er det hedder for den der gyserfilm, hvor det er en motorsav, du bare kommer rendende efter en. Eller en mand med en motorsav, jeg kan ikke huske hvad det hedder. Vidste du godt, hvis du holder højre klik inden, så kan du dreje til den. Nå ja, det vidste jeg faktisk godt. Og jeg smider den her ind til selv også. Okay, jeg smider bare den her ned i vognen. Jeg hopper videre. Så, let's go. Let's go. Det er alligevel første gang, jeg randomly har hørt dig begynde at beatbox længe. Det var indrømme. Det er et sjældent syn. Det er så ikke et syn, men... Hvad er... Ja. Og det er den rigtige vej, det her. Har du kigget herover? Okay, jeg kan godt lige tjekke det her. Det var noget vigtigt. Ej, luk nu lortet der. Ej, det er uheldigt. Den var 779 hver før, der Lynge. Hvorfor du prøver at smadre alting? Ui. Lynge. Jeg skal op i. Husk at lukke låget, så er det rigtig fedt. Du røg ud af døren. Du tror så langt med røg med det der. Hvad helvede? Nå, fint. Der er det afsted igen. Den er vej. Nå, der var et toilet mere herinde. Vil du prøve den her gang at teste toilettet, om det virker? Ja, det er fint. Nej, det er jeg det ved, det virker. Okay. Du har lige ved at give en trykker, eller hvad? Hvad har du fundet? Der er sådan en kop der. 2. Ja. Det er jo godt noget smadret, den der. Det kan vi sagtens administrere der længe. Bare roligt. Jeg kan, du kan ikke. Okay.
Sviner du bare mig til på den måde der? Ja. Oj, fuck, der kommer næsser. Okay, vi havde... Ja, det er uheldigt. Det kan... Så hvor meget er det tilbage? 1200, okay. Vi startede fra 5000 til 1200. De kan ende med at bide os i røven, det Lynge, så vi ikke kan klare den bane her. Måske. Nej, det kan vi godt. Er Fordi du vi sikker? har allerede der har vi nok. Jo, men hvor lang er banen i nu, tænker jeg? Er der 7000? Det er der min bekymring. Vi mangler 1500. Eller 2000. What? Hvad fandt du lige? Prøv at kig. Jeg fandt den sav den der. Nå, du har... Ja, det er rigtigt. Du smed ting der også. Jeg troede, det eneste vi havde, det var her i... Det kan du se oppe i toppen. Ja. Så klog, simpelthen. Jeg troede kort sekund, det eneste vi havde, det var det der her i vognen. Så vi skulle finde noget hver 6000. Det har vi så også klaret nu næsten. Det finder vi herinde. Oj, der er en disk herinde, så er der en kongekrone, ikke? Ja. Kan jeg sætte den op på hovedet på dig egentlig? Det kan jeg godt finde ud af. Det tror jeg ikke. Jo. Faktisk. Lidt svært, fordi jeg tror, den glider automatisk ned. Oj, det var meget drøjt det der. For helvede! Jeg sidder lige og prøver at lege med noget, Lynge. Og så ødelægger du... Bare for mig, mand. Ja, det gider jeg ikke. Det må du tage. Oj, der er en krone mere. Er den er simpelthen 100 mindre værd? Er den ikke? Nej, jo det er den. Spændende. Nå ja. Jeg skal ikke begynde at dømme folk. Eller kroner for den til skyld. Hvad har du fundet? 2600 hver rør. Der er flere ting hernede. Nej. Vasos, min værste fjende. Ej, de her små vaser, de er ikke slemme. Det er kun de der helt store nu, jeg ikke kan lide. Hvad er det? Det er også dumt at gå og kaste dem ind i væggen. Jo, det er selvfølgelig ret i. Hvad, tager du vognen, eller hvad? Hvis der kommer næsser igen? Kan jeg godt. Det var du så god til sidst. Så bare skynde dig at købe ned. Ja, det kan man selvfølgelig også. Men hvad, kan man godt køre dem ned, eller hvad? Det ved jeg faktisk ikke, om man kan. Nej, fordi jeg ved, du kan kaste med dem, men... Ja. Tak, Lynge. Man kan i hvert fald køre mig ned, kan jeg se. Ja, det kan man. Hvad er det, den her retning, er det ikke det? Nej, det var ikke den her retning. Det er ufatteligt, din stedsans, hvor dårlig den er. Ja, det er lidt skidt. Det er... Jeg gik til højre her, i stedet for fortsæt livet. Og vi har alligevel hvad har vi? 26.000? 22.000, eller det ikke 26? Det er i hvert fald mere end nødvendigt. Ja, det er... 23. Du ramte ikke den eneste af dem. Ej, altså, jeg sagde 23.000. Der var... Nej, jeg sagde 22.000, der var 23.000. Ja, 26.000. Nå, ja, jo, det er jo... Nå, hvad fanden mener du? Hvad fuck mener du? Nå, vi skal lige op den her først. Gider du blive... Øj, der er næsser længe. Der er venner. Der er mange venner. Hey. Øj, der er flere... Den fik jeg i smasken, den der. Ja, hvad med den, der står bag dig? Nå. Ja, den er lige meget, åbenbart. Den skulle lige være færdig med at sælge, før det var, at du... Ja. Hvad? Flere næsser? Vi jonglerer simpelthen med de næsser der. Jeg stod bare og holdt den ene. Nå, okay. Jeg tog fat i den ene og kastede den op, mens du så tog fat i den næste. Jeg havde haft fat i at kaste den længere op. Tror jeg. Jeg vil se, hvad der er her. Mener det er bare stamina early, er det ikke det? Det var en sprint speed. Stamina er ret god. Vi har 23.000 ikke? Ja. Her har vi en pistol nu egentlig. Ikke fordi vi kan købe den, men... Køb en granat. Ja, lige præcis. Ej, ikke igen. Ha! Jeg var fanget der igen.
Hvor var du henne, Lykke? Skal vi gå ud på lageret? Det var ikke. Her bagved. Okay. Der røg jeg. Nej! Du kan godt få af. Jo, nej. Ja, okay. Nej, please. Ja, fuck dig. Hvorfor er du begyndt at dræbe hinanden nu, Lykke? Ja, det kan man selvfølgelig også. Ja, tak. Vi kan bare svære i ansigtet. Nej, gå nu væk med dem der. Du kan ikke ramme. Ja, skal vi se, hvad skal vi ellers have? Skal vi have en sprint speed? Jeg tror der er 2 sprint speed. Jeg vil nok sige strength for bedre. Jo, det er det nok. Hvad Nu er koster vi strength? nu er vi kun 2. Ja, det er selvfølgelig ret i. Det er 14. Hvis vi kan godt købe 2 strength, så kan vi købe 1 sprint speed. Vil du have en, eller hvad? Nej, det kan du heller ikke. Du har kun 5.000. Den koster 6. Nå ja. Ja, det er selvfølgelig lidt. Du kan købe en health, eller en Altså top en- launch. Altså Og en top health. launch er fucking ubrugelig. Nå, så kedeligt. Ej, jeg vil ikke sige health, de er ubrugelige ølige, men de er bedre det var senere i heller ikke, spillet. det var da heller ikke health, jeg sagde, der var ubrugelig. Nej, det var, du sagde tommelort, men jeg sad og tænkte på, om health den er god nu, men jeg tror ikke health den er som sådan er særlig god, fordi vi har ikke brug for liv. Jeg har brug for 10, fordi jeg fik den Nessis masken af dig, men det er så også lidt. Altså, Har du faktisk mistet liv? jeg mistede 10 liv. Du kom med en næse og kastede en ansigt af mig. Oh wow. Jo. Så er det bare at stay igen. Get the road, Jack. Du sidder bare og har din egen fest i baggrunden. Ja, altid. Også. Altid. Hvad fuck mener du? Hvor er der noget med sådan en medalje? Eller hvad er det, ur det her, er det ikke det? Det er ikke. Jeg tror det er et ur. Hvad siger du? Det der er som lommeur, lån. der tror jeg, det skal forestille. Nej, det er nok et lommeur. Skal vi ikke tage den her med? Det er inde i det samme rum. Ja, okay, det kan jeg selvfølgelig godt se. Hvis du åbner mappet, så kan du se rummet. Jamen det ja. For jeg tænkte på, at jeg vil til højre til rummet til højre, for det er kun et rum, eller hvad skal man sige. Det fortsætter ikke. Nå. Okay, det gør det så, men... Og der er en næsehorn herinde. Jeg har fundet lidt ur. Jeg skal nok lige smadre næsehornet herinde. Næsehornet. Næsehornet, åbenbart. Du vil smadre det hele, eller hvad længe kan jeg høre? Ja. Hvad er den værd? Nå, 2018. Nå, jeg giver slip, så holder du den. Ja, det er ikke noget problem at løfte den. Nej, det var jeg. Jeg ved ikke, hvorfor jeg fik lyst til at løfte den. Og der er et soveværelse herinde. Længe, der er lige en... Der er en Jeg tager lige og rykker dit næsehorn. Åh, okay. Så kedeligt. Der er det flaske vin herinde, du lige skal tage. Så tager jeg lommeuret på... Hvad hedder det? Sengekanten. Det hedder ikke en sengekant, det hedder senge... Hvad hedder sådan en sengebord? Hvad hedder det? Det ved jeg ikke. Nå, det er en ring, okay. Natbord. Ja, det er en natbord, lige præcis. Hov. Er det mere hen? Meget har vi ikke allerede. Vi har 13.000 værdi. Ja, okay. Hvor er der en safe? Vil du have en pose sukker, længe? En pose sukker? Ja, det er nok ikke sukker, men... Andet ulovligt stof, men... Hvor er det, du siger, jeg skal tage et eller andet hen? Det er den der flaske vin bag dig. Bag dig. Nå, den der. Hvad? Hold kæft, man kommer langt her. Lynge.
Lynge, der er en sauna. Der er en sauna. Der er en sauna. Det er altså mega luksus. Der er en ting mere dernede i. Det er et lommeur, der er mere nede i. Jeg tror ikke, der er mere derinde. Hvor mange penge har vi ikke nu i den her? Skal vi ikke lige køre tilbage og sælge? Okay, 18.000. Ui, fuck. Lynge? Ja. Har du et liv? Ja. Nå, Okay. der er sådan en der. Ja, sådan en monster ting. Jeg hørte en eller anden, et eller andet, sådan ikke brøl, men det var sådan noget growl, hvad hedder det? Ja. Hvor er den henne? Jeg står med den i hånden. Ja, jeg troede du så monsteret. Så du Nej. sagde du så. Nå, okay, det er derfor jeg gemte mig under sengen. Der er nok et monster ude et eller andet sted. Jeg fandt til gengæld lige nu. præcis. Ja, det kunne jeg se, det gør jeg også. Gud, det er den. Du nåede simpelthen ind i kisten. Det er alligevel... Som halvt låget er ikke monteret mere, men altså jeg er der. Når låget det røde. Ja, okay. Ja, det kan jeg godt se. Er den her stadigvæk? Jeg kan ikke se den. Jeg tror, det ser ud til, den fløj ud. Ja, der er et låg. Han smadrer faktisk begge låg. Ja, okay. Den nåede også lige at brække brikser efter dig. Skal vi ikke lige gå tilbage og sælge det her længe? Jo. Der var du. Den er der. Nå, jeg bliver lige stående herovre og brække mig lidt. Jamen, det er jo det lyder... Kan du så ikke lige tage tilbage og stille? Det lyder som en normal søndag for dig. Men... Nej, ikke helt. Nå, okay. Ikke mere. Nej, ikke helt. Jeg elsker det sådan en mørk stemme. Virkelig bare Det er dyb. godt, at du glemte halvdelen af stemmen. Jamen, du har taget nogle ting ud, jo. Ikke fordi jeg glemte. Nej, det har jeg ikke. Jeg tænker, det er monster, der er den er fløjet ind i det. Nå, det er det nok, ja. Hvornår er du færdig med at brække dig? Det ved jeg ikke. Nå, okay. Forhåbentlig snart. Det er også en fed mask, man er på. Ja, jeg bør ikke komme tæt på det. Ui, der var den. Nå, den er væk igen. Ej, pengene kan få ved siden af. Nå, vi kan altså i princippet bare løbe ned og sælge nu, hvis vi har lyst, Lynge. Men vi skal selvfølgelig have fundet resten. Ja, måske. Det skal bare 8. Ja, vi ved jo heller ikke, hvor meget der skal til. Er det ikke 8.000? Du glemte også at tage uret med her. Nå, uret. Okay, det havde jeg ikke set. Vi har 12. Hvad koster Jamen, det? det er også en del mindre. Den er en del mindre værd nu. Ja. Nå ja, selvfølgelig. Hold kæft, der er mørkt derinde. Det ligner sådan Det er godt, du har en lommelygte, hva'? Ja, det er sgu heldigt. Sådan en gammel grotte indgang, sådan en gammel kælder eller et eller andet spændende. Det mener der er ikke mere henne. Men kan man ikke samle den her op? Nej. Hvad for en? Jo. Den der pickaxe. Det kunne være fedt. Der er ødelagt tv herinde, åbenbart. Har du ødelagt det, Lynge? Nej. Der er et ur herinde. Ja, selv det nok... Okay, det var... Nå. Hvad er det fandt? Fandt noget eller andet med. Jeg så noget, der ville være herinde. Det gjorde jeg nok ikke. Nej. Nå, spændende. Der står et fjernsyn her bag døren. Nej, det er du... Ja, Nå, det troede jeg et ur. Men skal vi ikke lige gå ned og finde, hvor Extraction er først? Eller hvad hedder den? Jamen, så lad den lige stå her. Ja, nemlig. For jeg så nemlig godt det der fjernsyn. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor den er. Nej, jeg er heller ikke helt sikker. Det må jeg sgu være lidt noget om. Vi kører herned og kigger, yes. Nu går jeg ikke i ring. Nej, det gør jeg ikke.
Der er en pose snus af en Lykke. Nice. Den abe også. Oh. Har du der? Ja, der er en enkelt ting med det derinde. Men det er det. Oj. Hvad er der? Jeg synes nok, jeg så et eller andet, der kunne tage det af, Sten. For helvede. Det er da lorteabe. Der er et virkelig ulækkert maleri nede i den. Du skal lige vise mig maleriet så. Ja, du er ikke i tvivl om, når du ser det. Nå, okay. Hvilket rum er de? Det står på jorden oppe ved væggen. Den vej, vi skal for at sætte. Nå, okay. Det står på jorden oppe ved væggen, lige når man drejer om hjørnet. Okay. Eller ikke sådan, ikke det første hjørne, men sådan. Altså, jeg ved ikke, hvor vi skal hen hen. her. Hvilken vej skal vi, Lynge? Skal den retning der? Oh, Den er den her, der har. der var en abe og noget, der faldt ned. Lynge, ikke dig for hårdt, når du har en abe, der ikke rigtig sidder ordentligt på nogle ting. Hvorfor er du på vej den anden vej? Jeg ved ikke, jeg kigger bare i en retning. Jeg er ikke sikker på, hvor vi skal hen. Jeg tror måske Slenderman er her. Min skærm blinker lilla. Det er nok meget fint. Ja. Hvad tager du den abe her så længe? Jeg tror ikke, der er plads til aberne sådan på... Eller vil du køre med vognen, så tager jeg aben her. Jamen, der er også et fjernsyn derhen jo. Ja, jeg skal nok lige til fjernsynet. Jeg løber lige ind med aben, så kommer jeg lige efter fjernsynet. Ej, nej, jeg har aldrig smadret noget i mit liv, Lynge. Heller ikke Vesa. Ja, okay, jeg så billedet. Var det her fjernsyn er? Nej, Niklas. Du kan sjovt nok ikke se det, så er det her nok ikke. Når du væltede det bare, for jeg ved, du var i vejen, at du ikke kunne komme forbi, så det godt være, at du bare slæbte det med bagefter. Bare smid ind. Lægger du det derinde? Ja. Hvad løber du sådan for? Ja, lige prøv at se, om man kan glide ind i det her lille mellemrum hernede. Nå. Er det ikke bare... Jeg kan nok døde. Er det ikke bare at løbe tilbage? Det er rigtigt, ja. Jo, vi skal bare tilbage nu. Det var forkert vej. Jeg har tænkt mig at løbe til... Jeg har ikke tænkt mig at løbe, fordi hvis nu er et monster. Det er ikke det. Ja, lige præcis som det der monster. Den der brække en. Ja, Lynge. Lynge. Ja, lad være. Oj! Fuck sake, mand. Jeg skal vi Ej, lige... træls måde at dø på. Ja, det er lidt jo. Vi kigger på hinanden, og så vender vi os om. Fuck. Fuck mig, mand. Nå. Altså, det er nemt. Lad os nå, det er det her. Åh gud. Ja. Kom og smadre dig med en hammer eller et eller andet, Lynge. Hvad er det, der er? Der er sådan en potion. Au. Du har en shotgun. Okay. Jeg vil lege med et våben. Det kunne jeg godt mærke. Det fik jeg ikke lov til. Sayonara, motherfucker. Vent. Der er bare en speed demon. Jeg elsker, hvordan alting bare eksploderer til sidst. Ja. Nu skal vi starte forfra, Lynge. Det magter jeg ikke. Skal vi gå ind og spille LOL igen? Ej, dog ikke. Vi kan godt lige spille et game mere. Eller hvad? Et game mere.